Johannet, hvor den ligger landet, bro. Oi, yeah, Top Gun. Hele Danmark, hvad sker der? Top Gun er København, og vi har røv nok her. Og vi i Aalborg er der røv nok der. Ind i Aarhus har I røv nok der. Jeg ved, hvor jeg er fra, vi har røv nok her. Hey, er der piger nok herinde? Jeg er ikke kommet for at stå og spille mine penge. Og dørmanden siger, han vil ikke lukke mig ind. Men fuck dørmanden, jeg skal ikke hjem igen. Du har en kæmpe røv. Hun siger nej til at drikke på en mandag. Svarer ikke på mine beskeder på en tirsdag. Hun vil se Paradise Hotel på en onsdag. Hun gider heller ikke at drikke shots på en torsdag. Hun er stiv fredag, sover længe lørdag. Jeg prøver at få et booty call på, for det søndag. Skriver til en mandag, hun svarer ikke tirsdag. Rust på en onsdag og rammer bakken torsdag. Skide stiv fredag, sover længe lørdag. Hun ringer til mig, men jeg... Fordi han vil udtale jer, der kan tænke jer til hjem. Hvis jeg spørger dig, vil du med mig? For den røv, den er perfekt, og den sidder som den skal. Du kan få, hvad du vil, og du skal have, hvad du skal. Hey, hey. Så tag det af, jo tag det af. Jo tag det af, jo tag det af. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selvsikker. For hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene.